Vi sad der alle, vi er til borgermøde. Vi kiggede på gulvet og lidt ud i det blå. Vi var lidt tavse, det er et vigtigt møde. At Kjell han gik rundt var det eneste vi så. Anne Mette, hun rejste sig og sagde, åh Horne, nu skal vi i gang. Lad os leve livet her, bare en enkelt gang. Det er stort, Horne, vi kan, hvad vi vil. Og jeg ved præcis lige, hvad der skal til. Op med humøret, lad være, vær trist. Vi står sammen i medgang og modgang hele vejen med dig. Ideer og tanker flyder rundt ved bordene. Der blev tegnet og snakket om visioner på morfå. Vi vil så gerne, vores skole den bliver her. For ellers risikerer hele byen at gå i stå. Og da Stiljerbæk han rejste sig og sagde, åh Horne, vi kan godt det her. Jeg støtter jer så godt som jeg kan. Det er lige nu og her. Det er stort i Horne, vi kan hvad vi vil. Og jeg ved præcis lige hvad der skal til. Op med humøret, vær trist. Vi står sammen i medgang og i modgang hele vejen med dig. Da dommen den faldt, den dag i oktober, vores fantastiske skole består. Så kan vi få lov at trække vejret igen. I hvert fald her i de næste par år. Og da Kurt Burkarl han rejste sig og sagde, åh Horne, vi har prøvet det før. Jeg støtter jer så godt som jeg kan. Prøv nu bare at høre. Det er stort i Horne. Vi kan hvad vi vil. Og jeg ved præcis lige hvad der skal til. Op med humøret. Lad være trist. Vi står sammen i medgang og i modgang hele.